CryoSat er en ny europæisk satellit, som er opsendt af ESA i 2010, og dens formål er at kortlægge ændringer i jordens kryosfære, det vil sige både havisen og indlandsisen. Først og fremmest for at studere klimaændringer. Og den bedste måde at finde ud af polare klimaændringer, det er jo at se, om isen ændrer sig. From Thule, we have the flights over Devon Ice Cap, which are kind of the same setup as here. Så der er nogle ting, som har meget stor samfundsmæssig interesse. Derfor har satellitten også fået en masse opmærksomhed. Og der har været rigtig meget fokus på at få forstået 100%, hvad den her satellit måler. Det er derfor, vi havde vores flykampagner i foråret, og også har haft det flere gange før. For at være helt sikker på, at de ting, som satellitten ser, også er virkeligheden, så laver vi jo de her flymålinger, så vi kan være sikre på, at det, som satellitten måler, det er det, som vi ønsker. Satellitten er en helt ny slags satellit. Den måler med noget, der hedder interferometrisk radar, som man ikke har brugt før til højdemåling. Så man forstår simpelthen ikke 100%, hvordan signalet vil være fra f.eks. indlandsisen. Radarmålingerne trænger lidt ned i indlandsisen, og ned i indlandsisen, som man måske kunne tro er helt homogen, der er det ikke. Der er islag, og der er mange forskellige ting. Så lige præcis, hvor radarens refleksioner kommer fra, det er det, som man kan afgøre fra fly bedre, fordi man har en meget større opløsning og meget større nøjagtighed. Vi har både en radar og en laser ombord, som er vores hovedinstrumenter. Og radaren, det er en radar, som tilsvarer den, som er på satellitten CryoSat. Og det er simpelthen så en flybåren version af den, men har ellers de samme egenskaber. Og så har vi en laserscanner ombord. Og det, der gør, at de supplementerer hinanden rigtig godt, det er fordi, at laserscanneren, den ved vi med 100% sikkerhed, at den reflekterer på overfladen af sneen, både på havisen og på indlandsisen. Hvorimod radarsignalet, det trænger lidt ned i overfladen, og det er så det store spørgsmål, hvor langt den trænger ned i overfladen. Og ved så at have begge målinger samtidig, så får vi en rigtig god idé om det. Nu er den endelig begyndt at producere rigtig, rigtig gode data. Man har ligesom fået styr på processeringen af selve satellitdata for dem ud. Vores rolle har været og er at samle flybårne data ind for at give detaljerne. Og ESA har finansieret DTU til at gøre de her ting, fordi ESA ikke selv har flykapacitet. Modsat til NASA, som har egne fly, så har ESA ikke fly. Og vi har i lang tid haft en rolle, hvor vi har leveret fly og instrumenter til ESA. Og meget af det er udviklet på DTU også, så det er en god lille niche, vi har. Man har i mange år kunne finde ud af, hvor meget isen fylder i udstrækning, men at måle tykkelsen, det er først herinde for de sidste 10 år, at man har kunne måle det fra satellit. Og der har været en anden satellit op, der hedder ISAT, NASA's satellit, og den måler med en laser, hvor CryoSat måler med en radar. Men overordnede principper, så er det er de samme ting, de måler. ESA har fuldstændig samme dagsorden som ESA, nemlig at levere de mest pålidelige data omkring klimaændringer. Vores laser for eksempel, der måler jo med millimeters nøjagtighed. Den største usikkerhed, det er positionen af flyet, og det er specielt fordi, at vi har nogle lange baselinjer. Og på to iskapper, der har vi folk ud, som blandt andet har sat nogle hjørnereflektorer op. Og de her reflektorer, dem skal vi jo flyve over med meget stor præcision, fordi vores radar, den er kun 10 meter bred. Så det er en stor udfordring for piloterne at få ramt de her punkter meget præcist. Og så har vi jo så heldigvis et meget godt navigationssystem, som en af mine kollegaer har lavet, der gør, at de hele tiden kan korrigere og se, hvor langt de er væk fra de her linjer og punkter. NASA og os har faktisk meget god opdeling. NASA tager de helt store brutale flyvninger, langt, dyrt, alt hvad der overhovedet kan sidde på flyet af instrumenter. Og vi tager de lidt mere målrettede, små ting, der kan klares lokalt. Men ved det, vi er meget mere fleksible og små, så kan vi gøre tingene på en meget mere effektiv måde, end de kan. Altså, det kræver simpelthen mindre penge at operere på den måde, vi gør. Der er en venlig konkurrence i det her. Og der er vi jo specielt for DTU Space op mod nogle meget store økonomiske kræfter, hvor de bare kan sætte en masse forskere i gang og have en masse folk klar til at processere de her data, hvor vi kører meget mere low budget og meget færre folk. Så vi er under et vis pres for at få de her data processeret hurtigt og få dem ud i tide. Det her, vi ser, der kører hen af her, det er faktisk natursignalet fra radaren, som
Altså det er faktisk overfladen af gletsjeren, som vi flyver over nu, som vi kan se her på skærmen. Og det virker indtil videre, så det er dejligt. Det er faktisk først nu for første gang, hvor man kan 100% sige, at nu har vi de rigtige data, og vi sammenligner de rigtige ting, og de værste børnesygdomme er overstået. Men nu har vi en meget god basis, for nu ved vi, at det hele det fungerer og er, som det skal være. Og der kom en masse goodwill ud af denne kampagne i år, hvor vi har haft et fint samarbejde mellem NASA og ESA, meget velkoordineret. Og det håber vi selvfølgelig også på, at det fortsætter i de kommende år.